Sidste år blev 426.000 i Danmark ramt af ledighed. De, der var med i Kristelig A-kasse, fik langt flere tilbud om hjælp, end loven kræver. Måske var det derfor, så mange af dem hurtigere fik job igen. Havde de alle været brandfolk, kunne de slukke 5.000 brande på én gang. Vil du også have effektiv hjælp til lav pris? Så meld dig ind nu på 70 11 22 33 eller på krifa.dk. Ved du hvad? Jeg er gravid. Hvad er det her, jeg skal sige til min kone? Se med! Smølferbunker! Når smølferne slår sig løs. Det kommer til at efterlade et blåt mærke. Det er biograferne nu. Aldersrabat på Synoptik. Er det noget med, at man kan få sin alder i rabat? Det er det, vi kalder for aldersrabat. Aldersrabat. Få aldersrabat. For eksempel 89 år. Spare 89%. Synoptik kvalitet til superskarpe priser. Hej, jeg kommer fra søndag. Må jeg stille dig et spørgsmål? Ja. Hvordan holder du dig slank? Jeg går aldrig med tværstribet. Og så lægger jeg selvfølgelig altid rouge under kindbenet. I denne uge søndag fortæller Monica Ritterband om den store kærlighed. Du får også ekstra modesider med efterårssko og støvler. Og så får du et stort slanketillæg med masser af opskrifter. Søndag. Køb det mandag. I Intersport. Hummel Team Spirit håndboldsæt til børn. Du får t-shirt, shorts, sko, strømper og drikkedunk. Og selvfølgelig en taske til at have det hele i. Seks dele kun 699,95. Du sparer op til 550 til piger og til drenge. Intersport. Sport to the people. Hyppig natlig vandladning er en almindelig lidelse, som rammer både store og små. Hos børn fører den hyppige tistrang ofte til sengevædning. Mens voksne tit skal på toilettet hele natten, og derfor får deres nattesøvn ødelagt. Uanset køn eller alder, er der god hjælp at hente hos din læge. Læs mere på nattetisseri.dk. God nat. Ny Xperia Mini Pro fra Sony Ericsson. Ultrahurtig smartphone med knivskarp HD-video i lommeformat. Fang den hos Telenor til kun 80 kroner om måneden med valgfrit abonnement. Telenor. Brug verden. Lige nu rækker dine penge ekstra langt hos Kia. Spar 25.000 på en Smart Seat Limited. Eller oplev vores mange andre super gode tilbud på Seat med 7 års garanti. Kig ind til Kia i dag. Door, the fragrance from Elizabeth Arden. Open the door to Elizabeth Arden classics. Det sprøde, det friske, det saftige og det knasende. The M Bacon og The M Original med 100% oksekød og masser af smag. Kun hos McDonald's. Betalt for meget. Få to par med glas. Kun 4,95. Kun hos Louis Nielsen. Hej. Hej, skat. Hvordan er det gået? Vi har hygget os. Værsgo, skat. Hey, jeg vil simpelthen ikke have, hun får så meget sukker. Det fik du nu også ind imellem. Ja, men jeg gør jo tingene lidt anderledes, end du gjorde dengang, ikke? Nå, det ved jeg nok ikke rigtigt. Du køber også Livol-vitaminpiller. Ja, det gør jeg. Noget har du da fået med hjemmefra. Livol. Hele familiens vitaminpille. Fås, hvor du handler.
Køb hjemmet og få den første film i hjemmets nye fantastiske samleserie, Dirks Filmperler. Ja, jeg er Charles Tante fra Brasilien. Charles Tante, mere end halvanden times latterårkage. Der kan vi skabt blive til en gang til. Start din samling nu. Forrygende underholdning med Dirk og andre elskede stjerner. Jørgen Bowling & Go-Kart Center. Bøf af oksemørbræd og bowling 129 kroner. Bestil online på bowlerspis.dk. JKE er designet til et godt køkkenliv. Kom ind og se vores flotte køkkener. Lige nu er der kampagnepris på Hvide Højglans køkkener. JKE Design. Et godt køkkenliv. I Nordjylland har vi en lang række meget stærke aktører inden for informations- og kommunikationsteknologi og et universitet, som med rette kalder sig Danmarks IKT-universitet. Disse aktører, som vores offentlige myndigheder, er samlet i den stærke samarbejdsplatform Brains Business, som også i år uddeler den eftertragtede Brains Business Award til den mest innovative virksomhed, organisation eller enkeltperson fra det nordjyske IKT-miljø. Se mere og indstil din kandidat på brainsbusiness.dk. Med et nordjyske flexabonnement er det dig, der bestemmer. Vælg frit de tre ugedage, du ønsker at få leveret nordjyske stifttidende. Lige nu får du et flexabonnement i tre måneder for kun 149 kroner. Flex fra nordjyske. Din avis, når det passer dig. Aalborg Storcenter fejrer 15 års fødselsdag med stærke åbningstider og 2300 gratis p-pladser. Se hele programmet på astc.dk og i vores fødselsdagsavis, som er på gaden nu. Aalborg Storcenter for hele familien. Velkommen til ombygningssalg hos Max Jessen i D-møbler Terndrup. Det var dog et kæmpe udvalg her. Ja, i den 6.000 kvadratmeter store møbeludstilling kan du finde masser af inspiration til din bolig og opleve de mange nyheder inden for funktionelle møbler. Og nu bliver vi endnu større, så vi holder ombygningssalg. Kom og opstøv et af de mange gode tilbud på møbler og boligudstyr. Du kan spare helt op til 50%. Vi glæder os til dit besøg hos ID-møbler Max Jessen Terndrup. I Nørresundby Bank siger vi ja til nærhed og ærlig snak. Vi er åbne og låner penge ud hver dag. Vi siger ja til det meste, men ikke til alt. Kun hvis det er en god idé at gå ind i. Og godt for dig. Et ja givet på fortyndet grundlag kan få uoverskuelige konsekvenser og blive et nej til nye muligheder. Et nej kan være et ja til en bedre fremtid. Og den slags ja har vi det bedst med. Tag os på ordet. Kan vi ikke gøre det bedre end din nuværende bank, så får du 3 flasker vin for ulejligheden. Se mere på nørresundbybank.dk. Det ser spændende ud. Helt bestemt. Ja, der er meget mere at glæde sig til i den nye sæson hos Aalborg Kongres og Kulturcenter. Oplev blandt andet Aalborg Vinterrevy, DR's nytårskoncert, Kasper og Frank, Sigtig Glas og mange flere spændende forestillinger. Læs vores nye sæsonprogram eller bestil det direkte til din postkasse på akkc.dk. Ja, der er nok at glæde sig til. Jo, jo. Even when you're gone, baby, you're still here. And it's a sense of freedom. Yes, it's time to fly away.